Så er det lige filtreret der. Det tror ikke meget lang tid længere. Max. Ja, en lille industrifisk over dig, hva'? Sådan der. Så kan jeg resten røde ud, jeg kan ikke se det. Lad os lige prøve at se det en gang til. Slow-mo. Slow-mo. Idiot sikkert. Tag en stor en, så er det nemt at se. Godt. Ja, det er en god idé med en klud, ikke? Som ikke russer med mens. Ind i revgaf. Føler hele vejen op. Det kan jeg ikke forstå, at sætte kniven så langt ind. Er du ikke bange for at ramme gallen og sådan noget? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det er en der lille chance, man rammer der. Ja. Trækker et endetarm ud, så ser resten løs helt op i hovedet, ikke? Så er det bare op i hovedet, du lige skal... Hvis det er fri. Så har du hele lortet med et stort ryg, der er. Det er så ikke slemt ud. Så ligger du et snit, hvorhenne? Hvad er fisken? Og den skal vendes for det. Ja. Okay. Så jeg altid har rygsøjlen ud med mig selv? Ja, ryggen ud med dig selv, ja. Sådan er. Og så ligger snit, bag finden? Ja, der er ligesom en knogle, man kan følge, ikke? Lige præcis. Den, den kan du ikke gaske. Ja. Og så ned her. Så sætter du ned til ryggen. Så trækker du bare. Løfter til rygskærk, følger han ind. Så følger du bare, så følger du bare med ben. Det er faktisk nemt nok, eller hvad? Ja. Det kan man mærke. Det er ikke til at skære igennem det store ben. Du har så altså benene her. Ja, ja. Den skal du plukke fra bag. Så man kan se, du har fulgt den ned langs den store ben der, ikke? Så vender du bare rundt. Sådan her. Ja, igen med ryggen ud med dig. Ja. Okay. Ja, det er den der lille finde. Med den finde. Lægger den om igen. Ja. Og så kører du bare langs benet igen. Lidt og roligt. Fokus, fokus. Kæft, det går hurtigt, der er det, hva? Det går godt nok hurtigt. Så er det nok filiteret. Hvad har du så? Så er det noget til at katte også. Så er det lidt arbejde stadigvæk i det der, lige at puste det fint, ikke? Der har du sidebenene her. Så er det her. Sidebenene her, nå. Så kører du mig hen langs. Og følger benene. Så holder du kniven op i hovedet, så bliver man her og kan mærke dem. Så slutter benene faktisk der. Ja. Og så bare... Så er de her væk. Så er der ingen ben længere. Lige præcis. Og så er der bare sådan der. Ja, den der hæle der er fedt, og den prøver jeg af. Og numse hul. Så er den klar. Yep. Sindssygt, det er nemt, mand. Kæft hvor er det nemt.